du udvikler dig rigtig, rigtig meget på enkeltstarterne i år. Hvor tænker du, det kan bære dig hen, og er det noget, du vil satse endnu mere på med EM, DM, VM? Ja, jeg tænker da, at det er noget, jeg vil satse endnu mere på, fordi det er så vigtigt i Grand Tours, i etapeløbssæson her. Så tænker jeg sådan, i forhold til VM, der kunne det også godt være interessant. Jeg tror ikke, EM, det er jo ikke prioriteret af DSU, så det er jo måske ikke så interessant. Og jeg synes, DM, det ligger på et dumt tidspunkt i forhold til forberedelserne til Tour de France. Og det var egentlig også derfor, jeg ikke kørte det i år. Fordi vi er på højdetræningslejr på det tidspunkt. Og ja, så passer det bare ikke rigtig ind, hvis man gerne vil prøve at køre efter et klassement i Tour de France. Og jeg vil selvfølgelig elske at vinde DM, at være Danmarksmester, det vil være kæmpe stort, men igen, så ja, hvis ikke det passer ind i den store plan, som hvis det er Tour de France, så må man jo skifte, altså, så er det sådan, det er.